Hej og velkommen til Stemmeakademiet. Mit navn er Hans Toft Olsen, og det her det skal handle om vejrtrækning med brystkassen. Sidst der så vi, hvordan man trækker vejret med mellemgulvet, og jeg viste et billede af en sprøjte, og når stemplet eller mellemgulvet bevæger sig ned, så skaber det et undertryk i lungerne, og luften suges ind. Omvendt, når man så slipper spændingen i mellemgulvet, så går den tilbage til sin kuppelform og skubber på lungerne og skubber luften ud. Men vi kan også trække vejret et andet sted, i brystkassen. Og hvordan gør vi så det? Jo, vi har muskulatur, som gør, at vi kan hæve brystkassen. Og det vil sige, på samme måde som vi havde et stempel med mellemgulvet, så har vi altså også et stempel, der bevæger sig den her vej og skaber et undertryk og suger luften ind. Så jeg har mulighed for kun at trække vejret med mellemgulvet, eller kun trække vejret med brystkassen, eller også så kan jeg mixe det, som jeg har lyst. Og nu skal vi se, hvordan det ser ud. Først så vil jeg trække vejret med mellemgulvet, sådan at maven buler ud. Og så vil jeg trække vejret med brystkassen kun. Og til sidst trækker jeg vejret cirka 50-50. Et mix. Sådan. Så er der nok nogen, der tænker, wow, jamen det vil sige, at hvis jeg trækker vejret med brystkassen, så får jeg både en større brystkasse, og jeg kan bibeholde en flad mave. Det lyder som a win-win situation. Men i forhold til stemmebrug, så er det en dårlig idé. Også i forhold til almindelig velvære. Men i forhold til stemmebrug, så er der nogle ulemper ved kun at trække vejret i brystkassen. Den ene ulempe, det er, at det stempel, som vi har ved brystkassen, det bevæger sig meget mindre end det store stempel ved mellemgulvet. Og det vil sige, at vi får mindre luft/energi, og så skal vi have en højere frekvens, og det er jo ikke noget, der ligesom skaber ro. En anden ulempe, det er, at den spænding, jeg laver i brystkassen for at hæve den potentielt kan brede sig op i svælget op omkring stemmen, og vi vil ikke have spændinger der. Vi vil slappe af hele vejen ned til mellemgulvet. Den tredje ulempe, det er, at når jeg nu skal bruge min stemme, så skal jeg styre min udånding. Og jeg kan ikke styre udåndingen fra brystkassen. Det kan jeg fra mellemgulvet, fordi der er mine udåndingsmuskler. Det er rent faktisk mine mavemuskler, og dem har jeg en rigtig god kontakt til. Så der kan jeg styre lufttrykket rigtig fint og skabe balance i stemmen. Og så kan man så sige, jamen, hvad skal det så gøre godt for med den her? Hvorfor kan vi trække vejret i brystkassen? Jo, fra naturens side, så er det tænkt til at bruge i forbindelse med overanstrengelse. Og du kender, når du har set nogen, der har været ude og løbe, så står de ligesom og vugger i overkroppen, for de bruger alt, hvad de har af vejrtrækningsmuskler for at få energi til kroppen. Og man kan også måske se billedet af sig af en højgravid kvinde, hvor maven er fuldstændig udspilet. Det er jo begrænset, hvor meget hun kan trække vejret med mellemgulvet. Så man kan sige, for artens beståen, så er det rigtig godt, at vi har den her ekstra mulighed for at trække vejret. Men er der så tidspunkter, hvor vi skal bruge brystkassen i forbindelse med stemmebrug? Ja, det er der. Det skal vi bruge i forbindelse med råb og skrig. Det kræver nemlig et særligt stort lufttryk, og der skal vi bruge alt, hvad vi har af vejrtrækningsmuskler for at skabe det. Det var, hvad jeg havde. Håber, du fik noget ud af det. Næste gang, så skal vi sammenfatte det her, afslutte vejrtrækning, og så skal du have nogle kæmpe store tips og tricks,
Og husk, at hvis du ikke forlanger kvalitet, så er du med til at afskaffe det. Vi ses! Inde på stemmeakademiet.dk kan du finde bogen RST, kurser i RST samt nyheder fra Stemmeakademiet.